Det var en torsdag aften. Jeg gik i 9. klasse, og jeg havde et stort problem, for jeg skulle både aflevere blækregning, som det hed dengang, og dansk stil til næste dag, og jeg havde bare slet ikke begyndt endnu. Forfærdeligt. Så jeg gik ned og sagde, at jeg havde det dårligt, men faktisk havde det virkelig dårligt. Jeg smagte salt, og jeg havde det forfærdeligt. Og jeg vidste ikke, at jeg netop den nat ville blive dødelig syg. Jeg har fået videre af min mor, at klokken 4 om morgenen, der stod jeg op og prøvede forgæves at lede efter døren til mit værelse og råbte på hjælp. Og jeg vidste ikke, hvad der var i gang med at ske. Og min mor blev meget bekymret og fik fat i en overlæge, der kom og sagde, at det der, det havde han vist kun set én gang før i sit liv. Så bekymringen var stor, så jeg blev indlagt. Huha i vilddyr. Men rygtet løb jo, at jeg var blevet forfærdeligt syg med meningitis. Og mange kristne i den landsby, hvor jeg voksede op, i Vejby i Nordsjælland, de begyndte at bede. Og i 3 dage lå jeg med høj feber, og ja, hele læben og alt det hele, det var et stort sår, så jeg kogte nærmest med 40, og måske, jeg kan ikke huske, op til 41 grader. Det var meget farligt. Men en masse kristne bad til Gud om, at jeg måtte overleve og ikke måtte dø, eller få efterfølgende, altså eftervirkninger af meningitisen. Efter 3 døgn, så begyndte jeg langsomt at komme til mig selv, en masse medicin. Men i det her liv, i mit 9. klasse liv, der var jeg også begyndt at tænke meget på Gud. Og jamen, er Gud med mig? Kan jeg tro på Gud? Og på et tidspunkt, så begyndte jeg så at løfte mit hoved, og så faldt det tilbage igen. Jeg havde så meget smerte i hovedet, jeg kunne næsten ikke løfte hovedet. Så på et tidspunkt, så kiggede jeg op, og så jeg ned for fodenden. Og så tænkte jeg, Gud har sendt engle til mig. Og jeg blev så glad. Jeg troede, det var engle, fordi der stod et sygt ældre ægtepar og smilede til mig, og prøvede at sige noget til mig, og de stod der og bad for mig. Men det endte altså med, at det var et sødt ægtepar. Men jeg oplevede bare, at Gud han velsignede, og jeg kom ovenpå igen. Og jeg er så taknemmelig i dag for alle dem, der bad. Og også taknemmelig for, fordi jeg fik senere at vide af en mand, som havde hørt fra Gud, at djævlen ville prøve at slå mig ihjel. Men det lykkedes ikke, for Gud greb ind.